Jeg har set frem til det her som et lille barn. Icon Flairpix er endelig kommet, og vi skal åbne forhåbentlig en masse i dag. Vi har lavet et overlay, det er ikke tilføjet lige nu, men jeg tænker, det første, det ser vi og nyder, og så fører vi måske et overlay på bagefter, så der ligesom er lidt spænding og så videre. Så allerførste Icon Flairpix, jeg skal åbne i år. Hvis I har lavet et, smid en kommentar med, hvad jeg har fået. Og lad os se, om vi kan hive ærne i hullet. Pelle Krøjf. Tre muligheder. Det er baby, det er middel. Hvad siger vi? Første Icon Flairpix i år, og vi starter. Jeg tror, Cantona er den sidste. Det er et L. Det er Makelele og brugbar i det mindste. Men ikke for hvad? 750.000 eller sådan noget? Hvis det ikke passer, så er det utroligt cringe det her. Men det burde passe. Så når vi åbner, så kan vi ikke se spillerne. Men vi kan se deres lande, hvor de er fra og så videre. Passer det? Det passer! Gør det ikke? Møns! Hvad fanden det der? Passer overhovedet ikke. Der er mulighed for Vieira, Cantona, Zidane. Så det vi gør, det er en god start, vi har fået indtil videre. Makelele, hvem ellers? Jesus Christ, hvad er det her? Det er et L til folk, der er tvivl. Det er et kæmpe L. Okay, boys, vi prøver igen. Er vi klar? Vi satser på, at det virker den her gang. Man siger jo tredje gang lykkens gang. Det er kun anden gang, vi gør det, men det er tredje pakke. Kom så. Vi trykker. Det forstår jeg ikke, det her. Det giver ikke nogen mening. Sådan der. Jeg havde jo zoomet ned i det gamle overlay for at få det til at passe. Det virker så ikke. Vi har en portugiser. Jeg tænker Josepio. Vi har en englænder. Jeg tænker lort. Vi har en kroater. Jeg tænker Zucker. Ham her er meget, meget spændende. Men det kan også være Rui Costa. Det kan også være Figo. Bang, Zucker Barnes. Spørgsmålet er, hvem er den sidste? Kunne det være Josepio? Kan det det? Ej, det kan det ikke. Det kan det ikke. 78 skud! Er det ikke tre babyer? Har vi ikke fået tre babyer, eller er Barnes ligheds op på en mellem? What? Okay, vi kører en gang til kortene fremme. Vi kører stat reveal den her gang på den her eller anden måde. Nu burde det køre, som det skal. Okay, der kan ikke rigtig gå noget galt. Haha, vent og se. Tre lande, det kører, som det skal. Tysk, Tjekkiet, Kamerun, vi får i to. Der er ikke nogen grund til at se videre. Let's go. Spørgsmålet, er det middel, eller er det baby? Samuel Eto'o. Så vi trykker på Eto'o. En hand. 80. 43. Jeg ved... Det kunne være, at de skulle fjerne det der. Jeg gætter på, det baby, for den er sindssygt hurtig. Jeg tror, det er baby. Ja, det er det også. Lad os se, er det Mateus, der ligger bagved? Nej, Schweinsteiger. Vi får Samuel Eto'o. Første W i dag. Okay, fint nok. Og det er en normal icon pack. De kan også noget. Vi mixer det åbenbart lidt op. Og så køber vi en normal icon pack. 90 plus. Stoikov, 92? 90. Jeg kan ikke lige huske, hvad der var hvad. Ved du hvad, vi tager en Stoikov. Det kan jeg også noget. Let's go. Jeg troede faktisk kun, vi skulle igennem player picks, men ved du hvad, vi tager også icon packs med, fordi så er vi sikret middel, men så er der så ikke muligheder. Så det er også noget. 90 plus igen. Ja. Oj. Hvad? What? Der er no way. Oh my, Arsenal. Det var i går, jeg havde Arsenal, tror jeg. Jeg har Arsenal på i dag. Ernie, du er en mumset mand, og du er på min skærm lige nu. Og jeg er meget jaloux. Lad os lige bytte account, bro. Det kan vi godt. Hurtigt. Din spiller til hvad? 7-8 milliliter? Ernie, mine damer og herrer. Vi er tilbage. Icon Flairpix, vi lige komme lidt ned på jorden. Men skal vi ikke komme lidt op igen? Skal vi ikke få endnu en Ernie? Nu er der trods alt en ny account. Måske lidt hullet. Vi fyrer den selvfølgelig på en gang til. Og vi trykker, hvis vi ser Brasilien. Danmark? Nigeria? Yeah. Det er... Ja. I det mindste være 90, Michael. Lad os se, hvad det bliver til. Ja. W, ikke rigtigt. For han er sjov nok ikke lige så dyr. Men han er god. Han er brugbar. Jeg har taget en Peter. Anders, vi håbede for dig en del gange. Har jeg muligvis fortet den cirka alle gange, jeg håbede for dig? Ja. Du har allerede fået Maradona, Josepio gennem tiden. Du kan godt bruge en Vieira. Du kan bruge en Hullet. Ernie to gange for meget. Vi holder den på en Ernie. We move, lad os se. Vi skal se noget Brasilien, Frankrig eller sådan noget. England, okay, der er Frankrig. Så det er jo noget. Det kan være Zidane. Det kan være Vieira. Der er muligheder. Vi ved, det her det er Kutcher. Så har vi Scholes. Han kan godt lide at supportere. Det er lidt random. Men det kan han. Og så har vi den allersidste, som er ingen andre end... Ja? Nej. Altså, det var ikke Cantona. Det var ikke Vieira. Det var ikke Blanc. Det var ikke Desailly. Det var ikke Zidane. Og vi skal se noget Brasilien og Holland. Og hvad? George Best og Eto'o? Det er lidt nederen, at vi får derfra, hvor vi ligesom ved, hvem det er. Fordi der er kun én fra landet. Men man tager jo Eto'o. Hvis du nu får baby Eto'o og middel Best, så tager du vel stadigvæk Eto'o? Right? Jeg caller, det bliver middel Best og baby Eto'o. Det var tre babyer, bogstaveligt talt. Kunne det ikke være fedt at se Frankrig, Brasilien, Holland pop frem? Tre brasilianere kunne også være content. Så vi kører. Niveauet er gået en lille smule op.
Altså, der er mulighed for Maldini. Vi ved alle sammen godt, at det der, det er Gattuso Baresi. Det er jo ikke Maldini. Lad os få tyskeren overstået med det samme. Det blev... Baby Ballack. Hvem har vi herovre? Ej, Baresi. God fysik. Godt for. Så går han bare væk fra den. 90 i forsvar. Decent dribling. Decent army. Jeg tror ikke, det er Maldini. Så skal det være Baby Maldini. Og Cannavaro. Okay, vi tager det. Cannavaro. Han følte ikke lige for, at vi andre skulle vide det. Nummer 3 i form af de her Mellemarker Packs. Vi så noget, der er bedre end det der sidste gang. Det kan sige lidt. Det er så kedeligt. Hvorfor står han der bare og venter på os? Han er mere travlt end Twitch-chatten, når man sidder på en pakke. Men hey, 89 Casillas, det er en god målmand. Jeg har bare lidt et anstrengt forhold til ham. Fun fact om Casillas, han stemte ikke på Lionel Messi til Ballon d'Or. Han havde ikke engang top 3, dengang han lavede 91 mål på et kalenderår. Okay, er vi klar? Jeg ved godt, Ronaldo ikke er et icon. Men jo, der er R9. Så hvis vi siger syg, så er det fordi enten Josep er fra Portugal, eller R9 fordi Ronaldo. Så vi trykker syg. Det er lidt akavet, for vi kan ikke se spilleren, men vi kan se landene. To for Frankrig. Se, nu er der spænding. Nu sker der noget. Jeg kan mærke det. Hvis det her, det viser sig at være Pires og Makelele, så overvejer jeg lidt at hoppe ud fra første sal. Okay, ved du hvad? Alene 87 på Draginho. Det kan jeg også et eller andet. Fysikken god. Forsvaret godt. Han er all around. Jeg frygter for en petit her. Jeg vil ikke leve for jer. Jeg frygter virkelig for en petit. Baby petit. Please, vær Vira. Cantona, Zidane. Et eller andet ved den sidste. R2. Jeg frygter oprigtigt for det her, det er Pires. Hovedstød. Ej, nej. Hvad er det? Butaginho er legit den bedste. Oh my god. Vi ser Frankrig to gange og tænker Zidane, Vira, Cantona. Der er den mulighed for Desailly op. Yeah. Dit holdnavn er Vitter. Jeg er her. Ved du, hvem der ellers er her? Jeg tror det er et godt land. Europæisk godt land. Jeg tror, vi skal til Holland. Vi venter lige 1000 år. Den kommer der over 8 minutter. Og 12 minutter. Der var den. Let's go. Ej, under 90. Roy Keane. Jeg kan ikke irisk accent, men hvor er jeg fristet. It is job. Ej, det kan jeg ikke. Vi har på intet tidspunkt set Brasilien komme frem her. Vi har ikke set Holland endnu. Vi kommer til at se Holland nu. Holland, Italien, Nigeria. Seriøst? Eto er der igen? Vi får 3 Eto i dag. Ballack har vi også fået. Thomas Guardiola har været der. Ham er jeg ikke sikker på. Jeg ved, Ballack har været der. Og Eto har været der 3 gange. Du har givet fuld kontrol. Det betyder, at jeg faktisk har ret til kviksel. Kom så. Første brasilianer i dag. Nej! Frankrig! Det kan være Pelé. Vira Maradona. Det sker nu. Det sker lige nu. Jeg kan mærke det. Eller i realiteten, så ligger der en Verón, Makelele og Rivaldo. Vi starter med argentineren. Tror ikke, det kan være Maradona. Maradona har højere dribling. Eller har han det? For jeg føler, den anden er Verón, og Verón kunne da ikke have så høj dribling. Er Verón så god til at drible? Riquelme. Jeg troede kun, der var 2. Okay, vi kører videre til franskmanden. Decent fysik. Det er jo... Hvad? Oh, what? Er det Zidane? Det er Zidane, er det ikke? Det skal være Zidane. Det kan ikke være andre. Det kan ikke være Petit. Det er Baby, men vi tager det. Vi tager det. 91. Zinedine Zidane er klart det bedste, vi har fået i Icon Player Pick i dag. Der er en brasilianer tilbage. En god styrke. Måske kan det være Pelé. Okay, vi skal virkelig have høj dribling nu, for jeg frygter lidt for Rivaldo eller sådan noget. Jeg føler, at R9 har dårligere stamina. Nej, så alligevel Pelé er ikke så god til at aflevere. Er Pelé så god til at aflevere? Nah, det Garincha, er det ikke det? Det er 92 Garincha. Bro, et player pick. Zidane Garincha. Overvej at sige nej til Garincha. Du kan også tage Riquelme. Har hørt, han er god. Det er en smag, jeg sagde. What? Han havde 94 Zidane i forvejen. Hvem har også det? Der kan jo ikke... Altså, jo, Maldini... Det er jo ikke Maldini. Det er det jo ikke. Det er jo Scholes, Bobby Moore og De Vieri. Hvis jeg, by the way, predicter alle 3, så skal I alle sub til kanalen. Er vi klar? Del Piero. Det er okay. Ikke mange subs, jeg hører hjem. Men Del Piero kan bruges. Vi kører den kneecap reveal. Den er altid god. Okay, lad os se, hvad det bliver til. Hvad støvlerne siger. Jeg caller personligt orange støvler. Jeg tror ikke, der er nogen icons, der har. Hvid. Det er en icon. Tynde, lange ben. Jeg får Vira vibes. Ind before han overhovedet ikke er høj. Men jeg synes bare, de ser tynde og lange ud. Italien. Jeg er så forvirret. Når det er en skygge. Det så meget mørkt ud for mig. Det så meget mørkt ud. Det er bare skyggen, der gør det. Kan du ikke stå stille? Okay, nu kan jeg godt se det. Well, det er Italien. Del Piero? Piero. Hvis jeg får R9, eller Hullet, eller Pelé, alle i middel, så skal jeg bunde den her Pepsi. Og jeg har taget sådan 2 tår. Der er stadig potentiale for noget godt. Vi er blevet skuffet rigtig, rigtig mange gange på de franskmænd der. Hvad er det for nogle fysiske stats? Hvad er det for nu? Oh my god. Det er det franskmændene skuffer altid. Josepio, du skal redde den. Hvad har Josepio i stamina? Jeg tror, det er ret meget. Det her er legit ikke være Josepio.
Det kan det, det kan det. Det skal det være, det skal det være. Det er ikke, det er ikke Figo. Er det? Figo har mere aflevering. Please have et skud på 93 eller sådan noget. Det skal være Eusebio. Det skal være Eusebio. 89. Hvis det er 89, så er det baby. Det er Eusebio. Det er Eusebio. Det er Eusebio. Det er Eusebio. Det er baby Eusebio. Det er baby Eusebio. Let's freaking go. What? Oh my god. GZ. Men det er uden tvivl bedste pull i dag. Altså i playerpicks i hvert fald. I playerpicks. Er der 3 millioner? Åben helt normalt nu. Det var så sandelig også planen. Vi har behov for at komme ned på ham. Vi har lige fået Eusebio. 90 plus. Maldini. Og 90 Del Piero. Det er også okay. Det kunne have været værre end Del Piero, tror jeg. Men det kunne også have været Maldini. 8 tokens. Og du kan risikere at få en baby. 8 tokens, så skal... Det er ikke 90 plus. Det... Vira! 8 tokens. Please brug jeres tokens bedre. Velkommen til Club Perez. Ved du hvad, vi tager den med... Vi tager den med tåen. Bang. Shout out til soccer. Det er jo trods alt vinter. Selvom jeg har shorts på, we move. Rodriguinho? Altså, det er jo godt. Men hvad er det for en frisyr, han render rundt med? Det ligner nudler. Der er legit bare nogen, der har taget nudler og bare smækket i skallen på ham. Men de har lært ham at danse. Og hey, det er et godt kort. We move. Der er ikke nogen, der gider at kigge på en icon stå der i forvejen. Det er nederen. Det er et godt kort, dog. Give you one good time. Give you one good.